Mens at vi finder det der indlæg frem, så kan jeg jo begynde lidt. Jeg føler jo lidt mere, at vi er lidt mere praktikere i den her sag. Det naturgenopretning og det at lave natur om, det er noget, vi har gjort rigtig mange steder. Vi har også lavet noget, der ikke var natur om til natur. Når vi kigger på naturen i Danmark, så er det jo utroligt få steder, hvor vi har det, vi kalder oprindelig natur. Lige bortset fra kystlandskaberne, så vel i den transatlantiske klithed, som vi jo har lige i nærheden, er det formentlig noget af det eneste, som mere oprindelige natur, vi har. Stort set alt andet, det er menneskeskabt. Det er den natur, vi har deroppe i dag også, og det er den natur, vi får lige om lidt også. Vi bestemmer altså selv, hvad det er, vi vil lave. Vi bestemmer selv, hvad det er for en ny natur, vi vil have deroppe. Skal vi begynde med det allerførste, så kan vi se, det er den skovrydning, som vi flere gange har snakket om. Vi forestiller os, at det, der ligger inde i det røde felt, det er de 700 hektar, der skal væk for at få den der plads med ruhed, som vi også har hørt om. Og så det, der ligger ude i det gule, det er supplerende hektar, som kan flyttes, hvis det er nødvendigt, og målingerne på et senere tidspunkt viser, eller dem, der skal gennemføres. Selve plantagens historie, den er som mange andre plantager på de kanter, de blev lavet op gennem 1800, den her i slutningen af 1800-tallet, op til 1940, primært som en sanddæmpningsforanstaltning. Vi er i et område med rigtig dårlig jord. Vi er ude på fladen foran Israelslinjen. Der er blæst sand ind over den, specielt i den nordlige del af området. Der har vi sandbunker, klitter liggende, og nede i den nederste del, der har vi den oprindelige havbundsflade, den ligger tilbage. Det er rigtig dårlig jord, og det giver en rigtig dårlig skov, rent produktionsmæssigt. Og det var et af formålene med, at man lavede i sin tid, udover at den skulle dæmpe sandet, så skulle den også agere noget produktion til. Og på den tid der var det moderne at sætte ikke hjemmehørende arter. Sitkagran, det brugte man. Så det er heller ikke noget særligt oprindelig natur, vi har med at gøre der, og det er produktionsmæssigt, som sagt, også rimelig interessant. Det, der er nogle af udfordringer i, når vi lige pludselig går ud og fjerner sådan en masse skov på relativt kort tid, nemlig 3 år, har vi tænkt os, at det her det skal vare. Ja, det er, at vi ikke påvirker noget af den natur, der er rundt omkring det, og vi også kan vare på nogle af de ting, som vi skal tage vare på, nemlig nogle af de beskyttede arter, som er i selve området, at vi kan gøre det så blidt som muligt. Det har vi allerede hørt lidt om, så det vil jeg ikke bruge så meget tid på. Men det er selvfølgelig klart, det er noget af det, vi må tilrettelægge rødmændene, så vi gør det på en måde, så vi får de natravne, der er, kan vi få dem til at flytte hen og bo et andet sted. Flagermusene, kan vi få dem til at bo et andet sted. Det er også noget, der har været nævnt meget. Jeg vil så sige, da det ikke er særlig gammel skov, der har den er mestendels af den er ikke mere end 70 år gammel, så det er ikke fordi, der er vanvittigt mange flagermus. Men det kunne vi eventuelt hjælpe til med i det omgivende. Og det er selvfølgelig også klart, at de vådområder, der har været nævnt en sø, der er en Ullumsø, at vi ikke slipper meget kvælstof ud den, ja, der må vi også tilrettelægge rydningerne, så vi forhindrer det mest muligt. Og der er der en lang række måder, hvor vi kan prøve at bevare vegetationen, mens vi rydder, og få den etableret hurtigt igen, så den kan samle kvælstoffet op. Og vi kan også sætte stødfræsning og sådan noget. Det kan vi skubbe i tid, for ikke at få en fremskyndet demineralisering af det organiske materiale, som nødvendigvis må komme. Der er ingen ny ting i det her. Det sker alle steder, hvor vi fælder skov. Der får vi sådan en kvælstofbombe, og bliver så at sige, der kommer ud af bunden af skoven. Det vil ske, når man tager et træ væk, ja, så er der en stor rodmasse, og den skal altså omsætte. Så det er der ikke noget specielt i denne her sammenhæng. Vi har også hørt, for det vil ikke bruge tid på her, at der er forskellige afværgeforanstaltninger, der skal erstattes noget natur. Det er om for eksempel, der er nogle vådområder. Der vil jeg jo sige, at der vil gætte på, men det er jo nogle af de ting, vi også skal diskutere med de lokale. Hvad er det for noget natur, man gerne vil have? At der bliver talt om mosaik. Det er ikke sådan, at vi forestiller os, at vi kan lave en stor klithed fra den ene ende til den anden. Det her, det har aldrig været
en del af den transatlantiske klithed oprindeligt, og derfor kan vi heller ikke lige uden videre konvertere den til det. Men vi kan lave mindre dele af den, kan vi lave om til klithed, og ikke mindst til noget indlandsk klithed, som har en utrolig rig natur, og som biodiversitetsmæssigt er mere spændende, end det, der er der i dag. Det kan godt være, at nogle af reglerne, vi har i EU, at de siger, at de skal passe på noget af det, vi har, men det kan meget vel være, når vi får lavet sådan en mosaik af det, vi har tænkt os at lave det op, ja, så vil biodiversitetsmæssigt, der vil vi faktisk få noget, der er bedre. Men så er det selvfølgelig et spørgsmål om, bedre kan vi skov, eller man ikke kan vi skov. Det vil jeg ikke forholde mig til. Se, vi har, ja, der har vi været, at vi sagde før, at vi vil få en varieret. Vi vil lave rigtig gode vilkår, blandt andet når vi laver mere hovedområder, så vil vi få en fedtere en som den her. Og det vil også, og jeg tror før den, så vil bæveren indfinde sig på et eller andet tidspunkt, og det der det flytter lige efter bæveren, den elsker, og højeren elsker, og vi er i samme område, som bæveren opererer i. Det er sådan et område som det her, det vil også være ideelt for dem at være i. Krondyrene, som vi ser her i baggrunden, det vil vi også, alt efter hvordan vi indretter, der vil vi kunne bestemme, om vi vil have flere eller færre. Der er nogle steder, hvor man ikke vil have så mange, fordi de har det med, at de også opholder sig på andet end på de arealer, der er natur, hvor de gør en masse gavn. De går også en gang ud og tager lidt for sig af retterne ude på landmandens mark. Det er han ikke altid så glad for. Så det, jeg vil også sige, det er igen et spørgsmål, som man ikke sådan bare kan sige, at det er godt med mange krondyr. Ja, altså det må man lige vurdere, lidt afhængig af, hvor man er. Nogle steder kan man have rigtig mange krondyr, og nogle steder, der vil vi ikke have så mange. Men det er jo igen en art, som vi mennesker bestemmer, hvor mange vi skal have. Vil vi ikke have så mange, så skyder vi nogle her. Vil vi have flere af dem, så skyder vi nogle færre. Mere indviklet er det sådan set. Det er selvfølgelig klart, at når vi skal udvikle sådan et område, vi sådan en pæn folder, det er jeg selvfølgelig, derfor jeg kommer fra enormt glad for, at der er nogen, der vil vise, hvor fint det er i det, vi har. Når der kommer noget nyt natur, ja, så vil vi selvfølgelig diskutere med de lokale, hvor skal der være nogle vandreruter, hvor skal der være en legeplads, hvor skal der være et udsigtstårn, og hvor skal vi sige, her vil vi ikke have nogen mennesker i, der skal naturen have lov til at være, der skal vi bare kigge på den, og så vil der blive lavet en fin folder og en fin formidling af det område. Men det bliver som sagt noget andet natur end det vi har, men det bliver stadig natur. Tak skal du have. Og så har jeg 2 stående på min liste, 3 kan jeg se, og det er Flemming først. Tak for det. Så vil jeg gerne starte med at stille spørgsmål til Hans Henrik Christensen, som nu besluttede. Fordi når jeg hører, hvad Skov- og Naturstyrelsen tænker omkring Østerild-projektet, så lyder det faktisk lige til, som Skov- og Naturstyrelsen har nogle betænkeligheder overhovedet ved det i forhold til skov- og naturdelen. Er det korrekt opfattet, at der ikke er et par minuser, som måske også retmæssigt skulle have været illustreret her? Vi har lidt om vores betænkeligheder. Altså, hvis jeg lige må gøre en lille sidestik. Vi fik her for 3-4 år siden, der fik vi 100 millioner kroner i EU Live til at passe den transatlantiske klithed. Det er blandt andet Kalmarskede, som jeg snakker om i dag, også i en helt anden sammenhæng. Og så Thy klitheden deroppe, der ligger også i nærheden af det område, vi er i nu. Det indebar blandt andet, at vi fjernede en masse skov. Og det er ikke, altså, det synes vi, der er kommet flottere natur ud af, men de lokale er ikke nødvendigvis altid lige glade for det, fordi det går ud over, det går faktisk lidt ud over krondyrene. De kan godt lide det alle skov, og man kan heller ikke lide blæst på de kanter, det kan man måske godt forstå, hvis man har været der. Og der ligger også mange ældre mennesker, som synes, det der er sandt, hvis de nu begynder at ryge igen, hvad er det så for noget? Så det er selvfølgelig klart, at der er mange, også lokalt, der forbinder det med at have træ og skov, som det giver læg, og det holder på sandet. Men hvis du spørger så mere naturmæssigt, en sitka-plantage, som dem, vi har her, det er altså ikke meget biodiversitet, ikke meget natur, der er i sådan en. Der kan vi lave noget, der er pænere, hvis jeg nu skal være helt ærlig. Var det svar på, om du ikke har nogen betænkeligheder? Jamen, de betænkeligheder, det er jo valg. Altså, vi mennesker gør også nogle valg, og når vi snakker natur i Danmark, det er et valg, om vi skal have en grundmark, om vi skal have en by, eller vi skal have, en åben flade, eller vi skal have nogle træer. Det er nogle valg, vi gør os. Så spørgsmålet er jo lidt, hvad vil vi have? Vil vi have læg, eller vil vi have mest biodiversitet, eller hvad vil vi have? Så ja, der er ikke sådan
en praktiker som mig, der er underlagt, at der er nogle politikere, der træffer nogle beslutninger. Det er jo jeg, der sidder af. Altså der har jeg sådan set at sige, det ene er bedre end det andet. Det afhænger lidt af,